Dette er en videoinstruks i tilfælde af brand på Aarhus Tech. Rundt omkring på skolen vil instrukser som denne hænge. Der er 7 punkter, som bliver gennemgået i denne video. Aktiver et brandtryk, ring 112, evakuer dig selv og andre på din vej ud, luk døre og vinduer på vej ud, søg ud til nærmeste samlingsplads, sluk ild, hvis det er forsvarligt. Det første, der gøres i tilfælde af brand, er at aktivere et brandtryk ved at trykke på knappen. Derefter finder du din telefon frem og ringer 112. Oplys alarmcentralen om dit navn, adressen og at der er brand. Evakuer derefter dig selv og andre på din vej ud. Sørg for at lukke døre og vinduer på din vej ud for at begrænse branden. Søg derefter ud til nærmeste samlingsplads, som er markeret med sådan et skilt. Du må først gå ind i bygningen igen, når enten en skolebetjent eller brandvæsen har afblæst brandalarmen. Du må kun slukke ilden, hvis det er forsvarligt og ikke bringer dig selv i fare. Det er dit ansvar at orientere dig om flugtvej og placering af nærmeste samlingsplads.